tak for det, tak for det. Det bliver en mægtig aften, det kan jeg mærke på det hele. Altså, hvis jeg havde blod, så ville jeg rødme. Jeg kommer lige, det er første gang, jeg er her i Kanappen, jeg kommer lige forbi et selskabslokale, og der hører jeg, at der står sådan en afholdsprædikant i et af rummene, og siger, skal vi ikke være enige om, at alle spiritus i København og omegn hurtigst muligt skal samle sammen og køre os ud og sænkes i Kattegat? Og så hørte jeg lige, der var en, der råbte, hørt! Og så sagde jeg, nå, de er også afholdsmand. Nej, jeg dykker. Ellers så må jeg sige, at ja, Danmarks Radio er taknemmelig for den eksklusive og fornemme garderobe, jeg har fået herinde. Et søm. Ah, det er måske lidt overdrevet. Jeg bor væg til væg ind til pigarderoben. Jeg har boret et lille hul. Jo, jeg synes, de skal have lov at kigge. De skal have lov at kigge. Når nu jeg er stukket herind, så skal de lige have den sidste sladderhistorie, ganske vist på et mere internationalt plan. Det er Jernmærke, Englands premierminister, der er over besøg Brezhnev i Moskva. Og så, de sidder der og hygger sig og får nogle vodka og så videre. Klokken 24 siger hun, det er min fødselsdag. Og så siger Brezhnev, jamen Maggi dog, sig hvad du ønsker, så skal jeg opfylde det. Så sagde hun, jamen så kunne jeg godt tænke, at du omgående ville åbne Ruslands grænser, så alle dem, der havde lyst, kunne rejse ud. Og så sagde Brezhnev, du vil være alene med mig. Ja. Og i den forbindelse kan jeg da godt nævne, at jeg netop har hørt, at de har haft deres Watergate, der har været indbrud i Kreml. Resultaterne fra Olympiaden 1980 er blevet stjålet. Hvad skal de forestille? Åh, en fan. Lad os lige få det overstået, for vi har mange ting, vi skal igennem. Det er min gode side her. Tag den bare. Kom så. Jeg vil godt nok gerne have, hvis jeg selv kunne komme med på billedet sammen med dem. Hvor? Nå, jamen så kom herop. Kan det lade sig gøre? Den var helt ny. Den har jeg ikke prøvet. Kom bare. Prøv det. Vi har som sagt lidt. Så, kom. Ja, ja. Men det... Så skal vi lige... Jamen, hvem skal så... Nå, så må der jo en, der skal tage billedet. Det kan da min kusine. Det kan du gøre. Det er min kusine. Er det deres kusine? Ja, det er min kusine. Nå ja. Vi tager billedet. Og så vi stiller. Hvor var? Vi er også med på billedet. Nå, også med på billedet. Ja, men det er så, om der er noget pjat, så kan du da ikke tage det. Ja, nej, men det. Så kan vi måske klare den på... Så kan det være, det er min fætter, han gør. Så. Nå, kan du tage det. Det er måske her. Jeg kan forstå, at hele familien er med. Ja, der er nogen, jeg vil prøve forretning. Hvordan sidder mit hår? Jeg håber, mit hår sidder godt. Så kom, han er, så kom. Jeg vil godt sætte mig på billedet også. Nej, det er Søren, der vil tage billedet. Altså, jeg ved ikke. Så tager Rasmus billedet. Kan du tage billedet? Altså, jeg kan meget godt lide at blive, altså... Det er nu, der er sådan noget pjat, det her, for det er jo ikke... Hør der, kan de så ikke lige tage billedet for os? Lad os tage lige billedet for os, ikke? Speak. Tak, nu skal jeg. Meget venligt. Jaime, vil du fortælle os, hvad der sker nu? Jeg skal synge en sang, der hedder I'm Feeling Too Good Today Blues. I'm Feeling Too Good Today Blues. Ja, og det betyder sådan noget, som jeg føler mig så godt i dag til stede i den her blues. Ja, det skal nok passe. Mine damer her! Det bedste siden brød i skiver. Jaime! I'm feeling too good today. I'm feeling the way I shouldn't
didn't. I'm feeling too good today. If I had my way, I wouldn't. I'm feeling too cheerful. Quick, slip me an earful of bad news. I'm feeling too good today. I got the feeling too good today blues. I'm feeling too good today. My outlook is bright and breezy. I'm feeling too good today. But I don't give up so easy. I'm feeling too Sunday. Won't wait to pay Monday morning dues. I'm feeling too good today. I got the feeling too good today blues. Look at that sunshine all over town. Won't let that sunshine get me down. I'm feeling no pain today. I can't seem to fret or worry. I wish it would rain today. I wish it would in a hurry. Cause when I'm unhappy, I'm tippy-toe-tappy in my shoes. I'm feeling too good today. I got the feeling too good today blues. Come to Max. Hun stod der bare. Juki. Hendes neonlys funklede, alle antenner var ude, og hun gik for fulde omdrejninger. Da jeg smilede til hende, rødmede hun, og hun skiftede til gult, blåt, grønt, alle regnbuens farver. Aldrig før havde jeg set så smuk en jukebox. I en stereofonisk rus gik jeg hen og lagde en krone i hende, og straks spillede hun den melodi, der skulle blive vores. Don't you think I'm sexy? Men det blev samtidig begyndelsen til en meget tragisk romance. Nat efter nat var det kun Juki og mig, og Don't You Think I'm Sexy. Den første sanseløse uge kostede 10 år af mit liv, hele min selvtillid og 748 kroner. Inderst inde vidste jeg godt, at hun kun elskede mig for pengenes skyld, og hun kun ville spille op for mig et kort stykke tid, hvorefter hun ville kassere mig som en gammel udslidt pick-up. Mine venner begyndte at undgå mig, de kiggede mærkeligt på mig og sagde, pas på, der kommer Dirk. Før i tiden kunne han altid veksle et par ord med os, nu kommer han kun for at veksle en tyver i en kroner. Hver gang jeg ikke var sammen med Juki, tænkte jeg på de søde ord, hun havde sunget til mig aftenen før. Don't you think I'm sexy, eller hvem har du kysset i dit neonrør? For slet ikke at tale om den inderligt ømme dårne aften, hvor hun fik rillehoste. Og sang, og det siger blip, but, indtil jeg kærligt slog hende i brystet med min knytnæve og fik hende på sporet igen. En aften, da jeg kom ind, var hun sammen med en anden mand. Han sagde, han var montør, at han skulle give hende et eftersyn. Ha! Montør! Han lænede sig ind over hende med en bajer i den ene hånd og en oliekande i den anden. De var ved at blive lakket godt til begge to. Jeg var lige ved at smøre ham et papperskrinet. Siden den aften var hun aldrig helt den samme over for mig. Vi begyndte at få små uoverensstemmelser. Hun svarede igen. Når jeg trykkede på nummer 3, så spillede hun nummer 4 eller 5. Først ville hun kun tage imod 1 kroner. Nu begyndte hun også at tage imod dollars og D-mark. Så en nat skete det. Jeg kunne mærke, der var noget galt. Hun skiftede ikke tit nok, og hun var gået ned i tempo. Jeg kiggede forfærdet på hende, og det gik op for mig, hvad det betød. Hun var rystet, tiltet, som de siger i branchen. Jeg fik hurtigt fat i overmontøren, der sagde, at vi må gøre indgreb omgående. Hun er raslende usikker og stakatfuld. Så kørte de hende væk. Næste aften kom jeg derned igen, og der på Jukis plads stod der nu en kraftigt malet maskine
med afsyret understel og lilla overdel. Hun blinkede til mig, og skyldbevidst stak jeg hende en krone, og straks spillede hun, skal vi så forældre, hvad, ja. Det var vulgært. Jeg skammede mig. Jeg ved ikke, hvad der gik af mig. Juki var på klinikken, og her stod jeg og lod en anden spiller op til mig. Næste aften tog jeg derned igen, og igen og igen forgæves. Juki var færdig på Evergreen. Hun forlod klinikken og forsvandt. Jeg eftersøgte hende overalt i måneder, indtil jeg pludselig fik et tip om, at hun var i arbejde ude på Café Blodkoppen. Jeg styrtede derud. Da jeg kom ind på værtshuset, havde alle gæsterne omringet Juki, og jeg banede mig hurtigt vej hen til hende. Hun var meget forandret. Der var store ringe under øjnene fra, hvor gæsterne havde stillet deres glas. Alle farver var gået af hende. Der var røget et par sikringer. Og hun var sprækket og furet. Jeg ruskede hende og råbte fortvivlet, så sig der noget, giv lyd! Men hun var udbrændt. Kun et tomt hylster udspillet. Og jeg vidste, at nu var det slut. Jeg omfavnede hende. Tårerne løb ned ad kinderne på mig. Den eneste jukebox, der nogensinde havde betydet noget for mig, var ved at udånde mine arme. Men inden hun var helt færdig, gav jeg hende et knus og viskede farvel, Juki. Hun fik en knækket 78'er til at køre en kvart omgang og viskede ømt. Farvel, Juki. Gå ved hvem, der kysser dig. Thank you, folks. Værsgo! Næste! Det må da være her. Gud, hvor er jeg nervøs. Oppe på scenen, jamen. Det kan da ikke være andet end. Vi er jo så mange. Vi håber alle sammen på at få chancen for at blive optaget, men det er første gang, jeg prøver. Dansere, der kan synge og agere, stod der i annoncen. Om lidt skal det så vise sig, når instruktøren gemt nede i mørket råber. Tak. Næste. Værsgo, Annabelle. Annabelle Olsen. Det er mig. Hvorfor sagde jeg også, jeg hed Olsen? Chancen, den chance jeg ventede på, den er her nu, jamen nej. Stemmen, min stemme den knækker, alting dirrer på mig. Og jeg har glemt det jeg skulle, og hvert et trin som jeg kunne. Nu må du virkelig beherske dig og styr dig selv, Annabelle. Det vigtigste er rytmen og balancen, hvis du skal have chancen. Hver trin skal understrege elegancen, hvis du skal have chancen. Og mens du tæller for dig selv, 2, 3, 4, så husk hvad du skal synge, kære Annabelle. For ellers kan du ikke stå distancen. Og chancen er væk. Kroppen, hver muskel i kroppen er nu lige så spændte som jeg. Nerver, de pokkers til nerver kan gøre det færdigt med mig. Roen, bevar dog nu roen. Troen, bevar også troen. Du er jo god, du er god, du er det ved du vel, Annabelle. Det vigtigste
er troen og balancen, hvis du skal have chancen. For den er nemlig knaldhård konkurrencen, så skal du have chancen. Så må du altså dels have held, men resten det skal komme her fra Annabel. For ellers kan du ikke stå distancen, og chancen er væk. Alle på scenen, klar til prøv. Må jeg se frøken Olsen? Annabel Olsen? Det er mig. Nå, er det dig? Ja, værsgo. Du kan begynde, når du er klar. Nu? Skal jeg... Ja, værsgo. Thank you.
løb! Hey! Jeg glæder mig at se dig. Nej, hvor ser du strålende ud! Åh, lad snart være. Tør man spørge, hvordan du er kommet sådan på dupperne, hva'? Ja, forstår du. Jeg har holdt op med at ryge. Hvad siger du? Jeg har holdt op med at ryge. Nej, ved du hvad? Det er sgu ærgerligt, og jeg som lige har været i London og tænkt på dig. Det er sgu ærgerligt, du. Vil du have chokolade? Nej, tak, du nej. Jeg holder mig trods alt til tobakken. Det vil man da være, det er fede, som bare pokker, ikke? Ja, det gør det måske. Må jeg ikke have lov til at hjælpe dig? Sådan det. Pyt, jeg har masser, hvor de kommer fra. Har du det? Ja. Sig mig en gang, du. Hvor længe har det været, det der ikke ryger halvøj? Må jeg lige se det, du er 17 timer og 24 minutter og 3 sekunder. Hey, det må jeg sige, hva'? Ja. Det må være den der ikke ryger dag, der er slået igennem. Ja, det må det. Har du lagt mærke til i taxaen, og der er der skilte, hvor der står, tak fordi de ikke røg? Selv i TV burde man ikke engang ryge mere. Nej. I sportsorientering i går, for eksempel, gjorde man ikke engang at sige, at bolden den røg i nettet. Nej. Han sagde, den smutte. Ja, det kan jeg tænke mig. Du bliver man ikke frygtelig nervøs? Så utilpasset. Der er slet ikke noget der. Jeg er fuldstændig vil du ikke sidde ned? Det er jo meget hyggeligt. Vi skal også sludre. Også slutter om det her. Ja, det var den forsikring, vi skulle slutte om. Ja, det kan jeg forestille mig. Det kan jeg forestille mig. Der er sikkert mange ting at tage hensyn til, ja, sådan en forsikring, det kan jeg forestille mig. Indeksregulert ulykkeforsikring, det er meget. Ja, det kan jeg tænke. Det er i det hele taget ulykkeforsikring, det hele taget. Og familieforsikring, din familieforsikring, det synes jeg er vigtigt for dig. Det er altså noget, man skal hit alt sammen, det er det jo. Indeksregulert, det er altså en fordel. Det kan jeg tænke mig til. Jeg skal lige... Og gider du lige at holde mig? Tak skal du have. Kan du se her? Jeg har nemlig tænkt mig at foreslå, hvis du lige prøver at kigge denne her igennem, ikke? Altså, det er vigtigt, at du der er nogle ting, du skal notere dig meget kraftigt, ikke? Ja, det kan jeg forestille mig. Det er jo ikke. Kan du se? Den lader vi ligge, så skal vi også se lidt på ansvarsforsikringen. Ja, det er klart, det er klart. Det må man jo... Det er klart. Og bygningskasko. Ja, det er klart. Det er jo der er meget. Det er vigtigt. Så hensyn til... Fritidshuset, der er frit. Ja, der kan være så meget, vi har troet der i landet. Fritidshuset. Au! Men syge og ulus og pension, man kan jo sige. Men i hvert fald syge, ulykkes og pension bør du se. Og motorkøretøj. Og livregn. Ja, der kan jeg for. Ikke? For dem, der er fyldt 50. Ja. Det var godt, nu skal du se. Nu vil jeg foreslå, at du kigger den her godt igennem. Ja, det skal jeg gøre, ja. Så ringer du til mig. Den her kan jeg roligt tage med at kende. Og du ringer til mig godt. Hyggelig at hilse på dig. Hej så længe, du gør det. Hej så længe. Det var meget. Virkelig meget. Det var hyggeligt at hilse på dig. Det var det. Tak fordi du stak ind. Det var meget hyggeligt. Hej. Du glemte din cigaret.
det skønt at føle sig som et menneske igen. Nu skal vi have en lille musikalsk spøj. Og til den lille musikalske spøj, der skal jeg have en sangbegavet herre. Er der en sangbegavet herre blandt publikum? Der skulle vel ikke komme en sangbegavet? Det kan du ikke sige. Jeg kom lidt for sent. Jeg ramte ind i en selv. Jeg skal sidde der. Ja. Nu er der ikke nummererede pladser, men tror, der er en plads. Men når jeg nu har dem her, så jeg tænkte, at de er meget sangbegavet. De ser nemlig meget sangbegavet ud. Ja, jeg er begavet. Men det er muligt. Jamen, de ligner en, jeg lige kunne bruge. Jamen, ja, de minder mig også om en eller anden, jeg har mødt før. Travolta. Ja, det er muligt, det var ham. Jeg kan ikke huske det. Men nu skal de høre. Altså, det drejer sig om denne her lille... Ja. Nej, men det finder vi ud af bagefter. Ja. Nu skal vi i gang med den her lille musikalske spøj. Og der er to emner. Skal jeg holde den? Ja. Der er to emner. Der er sol og regn. Ja, det er der. Ja. Og den ene af os skal synge flest mulige sang, der handler om sol. Og den anden skal synge flest mulige sang, der handler om regn. Og de må selv vælge. Jeg tager sol. Hvad tager de? Jeg tænkte nok. Ved I hvad, hvis de stiller dem derop, så... Ja. Så må jeg hellere begynde, ikke? Ja. Og jeg tager altså sol, og de tager regn. De skal derhen, foran mikrofonen. Ja. Jeg er ikke foran mikrofonen, men bag mikrofonen. Ja, det er så, man tager det. Ja, sådan kan... Okay, jeg begynder. Solskin kan man altid finde. Bare der er en, man holder af. Tak, og så er det dem. Så er det dem? Ja, så er det dem. Om regn? Ja, om regn. Jeg vil gerne. Jeg gerne det, ja.
meget smukt. Ja. Ja, men det er ikke kraftigt nok. Man kan ikke høre, hvad de synger. Hvad hedder så? Hvis det stiller dem lidt tættere på mikrofonen. Jeg kan det, ja. Sådan der. Ja, ja. Og så den vej, ja. Det har hvor så nyligt regnet, og de træer, de dryhypper endnu. Ja, jeg ved det ikke. Jeg ved det faktisk ikke, men vi må hellere gå videre. Man bliver så glad, når solen skinner på gamle kongens København. Og sådan dem. Sådan man. Ja. Ja. Det er, hvad hedder den der? Ja, sådan, hvad hedder den nu? Hvad med? Den hedder regndråber. Ja, det hedder den, ja. Regndråber drypper i min ånd! Altså, nu vil jeg gerne lige have lov til at spørge, hvad skal det forestille det? Altså, nu må jeg virkelig spørge, hvad skal det forestille det? Jeg synes virkelig... Nu er det jo det, de synger om. Det er det, jeg synger om? Ja, det er jo det, de synger om. Regndråber drypper og så videre. Det er det, jeg synger om, ja. Ja, og vi må vist hellere gå videre. Ja. Lad mig nu se, hvad der er. Solskin om bord, måneskin om natten, og så er det dem. Så er det mig igen, ja. Ja, så er det dem igen, ja. Jeg vil jo. Jeg er altså født Gertrude, og min ven han hedder Kai. Så en mand, der skulle jeg møde ham på solitudervej. Der stod jeg, og det blev regnvejr. Nu synes jeg ærligt talt, at vi skal bytte. Det skal gå retfærdigt til. Ja, ja, ja. Er de med på det? Ja, ja, ja. Jeg synes, det er meget rimeligt. Jeg synes, at det skal gå retfærdigt til. Og er de med på, at nu synger... Og de opregner, så synger Jam Sol. Ja, det synes jeg helt rimeligt. Udværket. Ja, det synes jeg. Og det lover de. Ja, det gør jeg. De går med på det, ikke? Ja, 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 det gør jeg. Ja, det gør jeg da. Se det summer af sol over engen. Nutti, nutti, nutti. Og lad mig lige tænke mig om... Er lille Peter Edderkop kravlet op ad muren. Tænk så gæk. Så kom regnen! Der er en tom stol dernede, ja. Og tak for hjælpen. Tak for hjælpen. Vi skal have en lille konkurrence nu. Påskebordet, det er jo, hvad det er. Vi kunne prøve at variere det med en sjov form for en dessert, og vi har hidkaldt hr. Gert Sørensen. Hvad venlig at komme herop. Dag, Gert. Dag. Gert, vil du straks lige om lidt gå i krig med den opgave, som vi skal have fire frivillige, to damer og to herrer, til at medvirke i. Må jeg se en skov af arme? Tak, det var den første. Jeg kan se på øjnene, det er den næste, og derovre, og en dame til. Der, tak! Velkommen. Hvad hedder du? Bruno Nielsen. Bruno? Jeg hedder Dirk. Hvad hedder du? Anette. Jeg hedder Hartvig. Hvad hedder du? Ja. Jeg hedder Passer. Så har jeg ikke, jeg har kun tre navne. Velkommen. Hvad hedder du? Inger. Inger. Vær venlig og stil jer hvert par på hver side af hr. Gert Sørensen. Så vil han lave en lille lækker dessert. Opsats, og I skal kigge nøje efter, og når I så går i gang, så får I 2 minutter til at lave den samme opgave. Det er da meget sjovt, ikke? Jo. Værsgo. Vi skal lave en
elegant marcipanrose til at lægge på den her isbombe. Der skærer jeg nogle stykker marcipan ud. Isbombe, det er jo ikke, det er altså ikke sådan noget, man bruger på Grønland. Altså, når der er terrorister, det er jo... Var vi nede på Otto Leisner stadiet? Så tager jeg lidt olie på paletkniven. Op igen. Trykker den ganske tynde ud her. Ja, man kan se, han har været ved paletten. Vi bliver dernede. Og så skal vi forme en rosenknop. Gør vi sådan her. Ja. Hvad kalder du det der? Stokken eller sådan noget? Eller ja, det er... Kronraverne? Nej. Vandnæbe. Sådan der. Bygger den lidt op her med lidt blade ud omkring. Sådan. Poul Bundgaard, han sminker mig sådan noget. Marcipancake. Den var ikke god, men den var hurtig. Og så skal vi lige have... De yderste blade. Ja. Omegnsbladene. Jeg tror aldrig, vi kommer op igen hernede fra. Sådan. I kigger godt efter, ikke? Det er godt. Der er nemlig en præmie bagefter. Den danske stat. Se så. Det er det yderste. Så skal vi lige sætte knoppen ind på plads her. Ja. Sådan. Så løsner vi den. Prøv lige at vise den mod kameraet. Hold den udad, så vi kan næsten kigge ned i den. Ja, den er ikke dum. Tak. Og så skal den anbringes oven på den flotte. På isbomben her. På isbomben, som det hedder. Ja. Sådan der. La bombe ma chérie. Det hedder den. Det hedder den, ja. Ja. Ja, jeg håber, I har kigget godt efter. Så gør vi lige plads der, hvor Gert Sørensen står. Og du giver, inden vi starter konkurrencen, den sidste olie på hver plade her. Sådan der. Og den der. Og bagved jer står en isbombe, og når I har lavet jeres præstation, så vender I jer om. Så vender I jer om sådan der, og gør sådan, og så anbringer I dekorationen ovenpå. Og så stiller I jer sådan, ikke? Det er godt. Lidt olie her. Og I får 2 minutter. Are you ready? Ja? Værsgo. Nå, allerede en lille smutter der. En smørsmutter. Ja, det går fint. Der er nogen, der hakker i det. Det går meget godt. Det er et meget fint visitkort, jeg har fået. Af Gert Sørensen, der står direktør de la Société de la Nouvelle Pâtisserie Danoise. Og det betyder det ikke, vel? Hvad betyder det? Det betyder, at jeg står for noget, der kendetegner dansk konditori, når det er bedst. Nå, jeg vælger. Det er konditoriet, du går ind for. Konditoriet, jeg vælger. Og på bagsiden står der chef pâtissier, professeur de l'école, hôtelier de Copenhagen. Det betyder sådan noget som... Det betyder sådan noget som lærer på hotel- og restaurantskolen i København. Nå, med desserter som speciale. Ja. Ja, ja. Så er der gået 1 minut! Det går jo fint. Dessert, det tager så lang tid, ikke? Jeg har besluttet at blive dernede.
trappe. Det går meget godt herovre hos mig, kan jeg se, synes jeg. Det synes jeg ser meget godt ud. Man er ikke bager, jomfru, herovre, vel? Kun jomfru. Ja, ja. Ja, ja. Jeps, vi har strammet den, der er gået 2 minutter og 10 sekunder. Ja. Nej, fint. Vi venligst sætte den på marmorbordet. Og Gert, hvis du med lidt fut på vil fortælle, hvad du synes om præstationerne. Ja. Hvem skal have første præmien? Der er jo en enorm kreativitet lagt for dagen her, kan jeg se. Der er jo emne til konditorkunstner der, ja. Må jeg se. Ja, jeg tror nok, den her den er jeg skabt. Tror også. Jeg tror, det er Jom. Der står herovre. Ja, den er skabt til sådan en bombe det. Her. Det kommer ikke som nogen bombe, vel? Daimi, vil du være venlig at overrække de fyrstelige præmier? Ja, det bliver en chokolade. Og nogle lidt mindre til jer. Tak for det. Mange tak. Dans er dejligt, dans er spændende. Ungdommen danser Charleston, Jive, Jitterbug, Disco. Og de ældre, de snupper en gammeldags med skæv skulder og rygvind. Sommerens store internationale danskonkurrence i Sydskåne blev en forrygende forestilling. Vinderparet var outstanding. Dets teknik var fabelagtig, de var svævende. En enestående oplevelse. Det var dans af format. Et værdigt mesterpar. Den store fornøjelse som slut på opvisningen at kunne præsentere danseparet, som vandt det skandinaviske mesterskab i Landskrona. Mine damer og herrer, Kurt og Maiken! Og hjertelig velkommen, og endnu en gang tillykke med sejren. Er det ikke vidunderligt at have vundet? Kyt. Hvem arrangerer dansen for jer? Kyt. Hvad var det, der gav jer sejren?
Jo, hvad siger? Ja, vi blev jo nummer et i rydenbarn. Og så blev vi treer i tango og femmer i English Waltz. Og det gav til sammen 34 point, og det var vi så pæd. Jeg vil lige indskyde, at i dans er det om at få så få point som muligt, ligesom i rally. Hvor indstuderer I dansene? Ja, vi er jo anstilte på planteskolen i Esløv. Og da har vi en tre kvart time til lunch, og da æter vi på en kvart, og da har vi en halv time til at træne ude mellem rabalderne. Jamen, hvad nu hvis det regner? Ja, om det regner, da går vi ud i drivhuset og danser imellem kapripoljerne. Ja, og mine damer og herrer, så vil Kurt og Maiken danse rumbaen, der sejrede. Værsgo. Og har vi plåtan, og vi skal sætte øje i midten, og så skal man jo køre den. Okay, og jeg tror, jeg skal køre arvet om, vi danser venstre, og så arvet om, og så har vi en kram og fem dage. Ja, det har vi, ja.